Hej, her har I så de to Lucky and Extremely Excited Bastards, som I skal bruge. Jeg hedder Cecilie, og til højre for mig står min veninde Marie Langer. Og ja, det er Mads Langers søster. Marie kan desværre ikke være med til at indtale det her, da hun for tiden arbejder i Norge, ligesom jeg selv påtænker at gøre, for at tjene penge sammen til den her jordomrejse, som vi har planlagt, i øvrigt sammen med Lars Strandrider. Men alt det arbejde, det kan I jo spare os for. Og samtidig få glæde af vores eminente evner til at fortolke alle de fantastiske sansoplevelser, en sådan tur byder på gennem billeder, tekst og tale. Marie og jeg, vi blev studenter denne sommer, og vi holder nu inden de videre studier 2 forhåbentlig mega fede sabbatår. Vi har begge haft engelsk på A-niveau, kan lide at skrive og jonglere rigtig fint med alle digitale medier. Billeder er for os en interesse. Den skæve vinkel, det at fange stemning og at fotografere folk og miljø på en autentisk måde er en spændende udfordring, som vi gerne tager op. Derfor er spejlreflekskameraerne også altid en del af vores bagage. I skal vælge os, fordi vi er et rigtig godt team og på mange måder ens. Vi er begge 20 år og to smilende, glade og udadvendte piger, der er masser af gang i. Vi er nysgerrige, elsker at tage udfordringer op og at bryde vores egne grænser. Men vi er også meget forskellige. Jeg vil læse jura, og Marie vil være jordmor. Jeg rejste med rygsæk første gang som 7-årig, hvor vi gennem 8 måneder oplevede Asiens mystik og Australiens wildlife. Senere har jeg rejst flere gange og blandt andet været i Indien, USA, Thailand. Ja, jeg kunne blive ved, selvfølgelig hver gang med jysk. Så denne tur som Very Lucky Bastard bliver hverken min første eller sidste med rygsæk. Det er helt sikkert. Marie derimod har ingen rejseerfaring som backpacker og har ikke været uden for Europa før. Så bare mødet med den varme og nærmest massive luftmur og duftene, når man træder ud af et fly i Asien, vil derfor være en overvældende oplevelse for hende. En oplevelse, som stadig står lysende klar for mig så mange år efter. Som team vil vi derfor kunne beskrive rejsen fra flere vinkler og med mange nuancer. Og så behersker vi det allervigtigste. Evnen og lysten til at kommunikere, til at møde folk, til at lytte og til at spørge. Brusende floder, bungee jump, adventure trips, adrenalinsus, alt sammen fede oplevelser, men en virkelig backpack også, en ydmyg rejsende, som respekterer fremmede kulturer og forsøger at forstå dem. Marie og jeg er klar. Vi har næsten pakket og tager det første fly hjem fra Norge, hvis vi er så heldige at komme i betragtning som Lucky Bastards. Og vi lover jer, I vil ikke blive skuffede.